flere gange på verdensplan. Vi er en velfungerende virksomhed med et godt ry og et sted, hvor folk gerne vil ud og arbejde. Hvis vi går tilbage til 2018, der var vi 8 mand. I dag er vi 40, så det er en ret kraftig vækstkurve, vi har haft, og den er stadigvæk stigende. Vi er stadigvæk søgende efter medarbejdere. Det er et spørgsmål til at trække de gode medarbejdere til virksomheden og fastholde dem. Så det med at kan have en god virksomhed, en sund virksomhed, det er også noget, som vi kan mærke, at vores medarbejdere sætter stor pris på. Så vi sørger for, at der er en god rammetid, altså et godt miljø at være i, kontormæssigt, og sørger for, at der er nogle goder. Vi har jo blandt andet frokostordningen i virksomheden, som er en stor ting for vores medarbejdere. Vi er meget åbne om, hvad der foregår, og det gælder både fremtidsmæssigt og de økonomiske tal er vi også meget åbne om, så folk føler, at de er en del af virksomheden, og det er meget vigtigt for os. Vi har været i stand til at vækste på en sund og fornuftig måde. Det har været store spring selvfølgelig, men vi har ikke groet dynamisk og har kunnet følge med på den måde, vi groet på både markedsmæssigt, men også økonomisk. Så det har været fornuftigt. Tillykke til de nominerede. Et rigtig, rigtig stærkt felt, men som det også tidligere sagt, der kan kun være én vinder. Og vinderen af årsprisen 2025 er Zenius Equipment. Endnu en gang tillykke, og så lige lidt tekst på, hvorfor det er, I har vundet. Dommerkomiteen fremhæver Zenius Equipment for deres imponerende vækst og stærke internationale positionering. Virksomheden har skabt arbejdspladser og økonomisk vækst med et resultat på over 11 millioner kroner efter skat i seneste regnskabsår. I kombinerer teknologisk ekspertise med lokal forandring og langsigtede værdier, og har sat Viborg på verdenskortet med eksport til blandt andet USA. Lidt kommentar fra dommerne. Fra Øren til USA. Hallo. Man sidder ikke på hænderne her. Jeg er vildt imponeret. Endnu en gang kæmpe tillykke til jer. Vi glæder os til at følge jeres fortsatte rejse. Tak for den nominering, vi har fået her, og rigtig stor tak til vores medarbejdere, vi har ude i Ørum. Det er en af grundene til, at vi er kommet der, hvor vi er i dag, med al deres fleksibilitet og engagement, de ligger i virksomheden. Det er et teamwork, der har gjort det, at vi står her, hvor vi er i dag. Tusind tak. Give me one.